Ballade i den hollandske kongefamilie, det nærmer sig engelske tilstande. Et omstridt teaterstykke ryster landet. En 22-årig kvinde blev i nat dræbt på en café i København. Hun stod tilfældigvis i vejen, da en 25-årig mand gik amok med en pistol. Gerningsmanden var sur over, at dørmanden havde smidt ham ud, og så skød han uhæmmet ind blandt cafégæsterne. Det indre København lidt efter klokken 2 i nat. En 25-årig mand anholdes, få minutter efter han ifølge flere vidner havde dræbt en og såret tre på en café 100 meter væk. Manden og en kammerat blev smidt ud fra Café Savannah i Boldens Gård tæt ved Kongens Nytorv, fordi de provokerede de andre gæster. Den 25-årige gik derefter hen i denne bil, hentede en pistol, og et halvt hundrede øjenvidner så, at han skød mindst fire gange direkte ind i menneskemængden gennem caféens glasfacade. Jeg kigger op og får øje på en mand, der står med en pistol rettet direkte ind mod Savannah. Han tager pistolen ned langs siden og løber i langsomt tempo med et smil i hele ansigtet væk fra stedet. En 22-årig kvinde, der stod inde ved baren, blev ramt i hjerteregionen. Hun døde kort efter. Tre andre blev sårede. Dørvogteren her blev ramt af en kugle i låret. Caféens restauratør blev skudt i hånden, og en politimand, der var i byen sammen med fem kolleger, blev såret i lysken. Ja, det er jo en voldsom overreaktion at bare blive smidt ud af et værtshus, og så gå op i en parkeret bil og hente en pistol, og så vende tilbage igen. Og så skyde ind tæt stående mennesker, der står sådan et sted. Flere gæster smed sig ned på gulvet, da de hørte det første skud. Få sekunder efter var gerningsmanden væk. Da han flygtede, fulgte tre af den sårede betjents kolleger efter. De overmandede den 25-årige, lige efter de havde set, at han smed en pistol fra sig i en rist. Det er meget, meget sikkert, at det er den rigtige gerningsmand, der nu er blevet varetægtsfængslet. Fuck dig, mand. Helt ærligt, hvad laver du, mand? Den anholdte er blevet udpeget af ca. 50 vidner i caféen. Hans kammerat, der ikke deltog i selve skyderiet, blev også anholdt kort efter. Flere af cafégæsterne måtte have krisehjælp efter skuddramaet. Under afhøringerne i nat forklarede den 25-årige, at han ikke kan huske noget, fordi han havde drukket. Vanvittigt beruset, det synes jeg ikke, han var. Men han var præg af, at han havde drukket spiritus. Den 25-årige er for kort tid siden blevet prøveløsladt efter en fængselsstraf for narkohandel. Både den 25-årige gerningsmand og hans kammerat blev i dag varetægtsfængslet i isolation i 13 dage. Billig sprut vil måske allerede fra nytår flyde frit ind over de danske grænser. De restriktive danske rejseregler. Ifølge politiet affyrede en nu sigtet 25-årig en serie skud fra en kraftig pistol ind mod det tæt pakkede diskotek. Manden var blevet smidt ud, og det fik ham til at hente et våben. Det virker jo velovervejet, at han gør det, fordi han går op i sin parkerede bil og henter en pistol og kommer tilbage, efter at der har været skænderi og lidt slagsmål. Så det må jo være fra hans side velovervejet. En 22-årig kvinde blev dræbt af skud i brystet, og yderligere tre mænd blev såret, deriblandt en dørmand. En anden af de sårede var en betjent, der var tilfældig gæst sammen med nogle kolleger. Mange af de rystede gæster måtte bagefter have krisehjælp. Det er jo helt meningsløst, og det er jo også svært for politifolk at se nogen som helst fornuft og nogen sammenhæng i det. Den sigtede, som er dansker, er prøveløsladt efter en dom på 2 år og 9 måneder for narkohandel. Og en 24-årig ven til den formodede gerningsmand blev sigtet for medvirken til drab. Lastbilchaufførernes blokade er slut, men den har betydet en økonomisk øretæve i milliardklassen til dansk erhvervsliv. Station 2 i aften. Dørmændene i det danske natteliv sætter hver nat deres liv på spil. Det her ligner umiddelbart to ganske almindelige 1000-kronesedler, men en af dem er faktisk falsk. Den er lavet på en farvefotokopimaskine med en til den, der står bagved. En anden form for efterligninger er forfalskningerne af kunst. TV2's kunstekspert Vagn Simonsen går tæt på kunstsvindel.
Og i den her lille pose, der ligger der noget, der hedder skunk. Det er et særligt forædlet dansk superhash. Vi har besøgt dem, der laver, sælger og bruger skunk. Den grove vold er eksploderet i nattelivet. Og det går blandt andet ud over dørmændene. En er blevet dræbt af knivstik, en anden ramt af skud inden for de seneste 2 uger. Vi går tæt på den farlige branche i det næste indslag, hvor en dørmand blandt andet fortæller, hvordan det er at stå ansigt til ansigt med døden. Det løb helt igennem mit hoved hele tiden, ikke? Nå, men han trykker ikke, Men det gjorde han altså. Jeg har været dørmand, siden jeg var kun 17 år, og som fodboldtræner også, jeg har haft mange drenge, jeg opdrag. Så der er mange ting, jeg ved også, hvordan man skal bare snakke med folk. Profession dørmand. For den 32-årige Marvin er jobbet for længst blevet rutine. Født på Elfenbenskysten. I dag er Marvin fast dørmand hver weekend på diskotek Blue Note i København. Folk, der kommer bare lave bade, de kigger på, hvem dørmand de har på døren der. For det viste dørmer er flink over dem, så de er også flink. Sådan er det. Når Marvin ankommer på jobbet ved 22-tiden, er der fra starten risiko for ballade. Dem, der ikke får, kommer bare lave bedre snak med dem. Og prøver at forklare dem, hvorfor han kan ikke komme ind. Så han kan bare forstå den, så næste gang, hvis han kommer ind der. Han ved jo, hvordan det skal være. Måske tager bare rigtig sko på og rigtig tøj på. Marvin er en af Danmarks 2.000 dørmænd. Tidligere har han været fodboldtræner og arbejdet med socialt belastede unge. Nu rykker han hver weekend ud i en af Danmarks mest berygtede brancher. På Blue Note bliver samtlige gæster i dag kropsvisiteret. Der går ikke en nat, uden at der beslaglægges knive. Der er mange steder efterhånden, hvor de i København er begyndt at stå med metaldetektor, blandt andet herinde, hvor de står og kører op og ned af benene på en med en metaldetektor for at se, om man har våben eller hvad man har på sig. Tilgående Fox 10 skifter. Klokken 24 er det Hafnia-patruljens tur til at rykke ud. Sådan kaldes den særlige politipatrulje, der siden efteråret har assisteret Københavns natteliv med at holde ro og orden. To betjente i civilt bliver sendt i forvejen for at opspore ballade. Altså vores opgave det er forholdsvis, at vi går dernede, observerer, ser om der sker noget, kalder de andre. Selvfølgelig kan vi komme ud fra situationer, hvor vi er nødt til at gribe ind med det samme, og det gør vi selvfølgelig også. Allerede på diskotek ind er der spor af våben. Det er to udlændinge, som der tidligere har været ballade med. Og den ene af dem er blevet taget med skydevåben så sent som sidste uge af politiet, hvor han under flugt smider pistoler og narko fra sig. Og de har vi jo set kørende, to personer her i gadebilledet. Og det er selvfølgelig en bil, vi vil være opmærksom på, om vi eventuelt skulle støde på. På Blue Note er Marvins lager af knive i mellemtiden fordoblet. Det er kun for selvforsvar. De ser alle sammen. Når vi spørger dem, hvorfor går du med knive her, så det er kun selvforsvar. Så vi ved ikke, hvorfor. Nattelivet er stadig præget af den stribe af overfald på dørmænd, der i hele efteråret har præget medierne. Så sent som i weekenden gik det ud over et værtshus på Djursland, hvor 3 voldsmænd med billardkøer tævede en dørmand. Kun få kilometer borte, i Aarhus, blev bokseren og dørmanden Rachid Laval for et par uger siden dræbt på sit arbejde, efter at have afvist en gæst. I København gik det i oktober ud over diskotek Dupont og Dupont. Atter var det en afvist gæst, der hævnede sig med en pistol. Og for nylig fik Marvin risikoen ved jobbet endnu tættere ind på livet. Det var nemlig en af hans egne kolleger, som blev skudt i benet på Café Savannah 29. november. En 25-årig narkohandler blev anholdt og sigtet efter skudepisoden. For første gang fortæller den sårede vagtmand nu selv om forløbet. Der skete det, at restauratøren kom og hentede mig og sagde, at der var 2, som ikke rigtig kunne finde ud af at opføre sig ordentligt på stedet. De var meget voldsomme og gik og generede gæsterne derinde. Og der går jeg så med ind og beder den pænt om at forlade stedet, og det gør de sådan set også, uden de store problemer. Da vi så kom udenfor, begyndte de at stå og true lidt med det ene og det andet. Og det ender så med, at de selvfølgelig går fra stedet. Men 2 minutter efter kommer den ene af dem løbende tilbage, og ud af den blå luft
kaster han en flaske ud på mig. Og derefter styrer han faktisk over til kammeraten med det samme og får en pistol i hånden, ikke? Og kommer så styrer den hen mod mig, ikke? Og vi prøver så vidt muligt at komme ind alle sammen, ikke? Og der står han så bare udenfor og skyder ind i mængden. Altså i det øjeblik, man selvfølgelig ser en pistol, ikke? Så er der vel et slags overlevelsinstinkt i en, som bare siger, at nu er det altså med at komme væk, ikke? Men altså det sidste, man egentlig regner med, det er jo, at han egentlig vil bruge den, ikke? Altså det løb helt igennem mit hoved hele tiden, ikke? Nå, men han trykker ikke af, men det gjorde han altså. Michael Christensen slap med livet i behold, men en 22-årig studerende blev dræbt under skyderiet. De skal tænke sig om en ekstra gang, inden at de begynder på at trække våben i hvert fald, fordi det kan ikke betale sig. Altså, vi gør kun vores arbejde. Det er jo ikke personligt af nogen årsager. Altså, er man ikke voksen nok til at gå i byen og ikke kan opføre sig ordentligt, jamen, så skal man lade være. Episoden mindes stadig med rædsel hos kollegerne i PA-vagt. Jeg blev ringet op 5 minutter efter det var sket af min chef, og som fortalte mig det. Hvad tænkte du så? Kommer ikke ind mere i aften. Jeg fik et ordentligt sug i maven i hvert fald. Det var jo lige weekenden efter, at Rachid Laval blev stukket ned. Det første at fare igennem hovedet på en, det kunne lige så godt have været en selv, der har stået der. Ikke? Jeg havde det dårligt i hvert fald bagefter, det er helt sikkert. Så jeg har lige sagt, vi bliver alle sammen trist for ham. Men når de siger det på engelsk, life must go on. Så vi skal bare arbejde. Vi kan ikke stå der og bare sove for ham og være det. Selvfølgelig tænker vi på ham hver dag og se. Så det er stærkere Michael, men vi skal også arbejde. Michael Christensens chef havde allerede forinden indkøbt skudsikre veste til sit personale. Men de kan ikke sikre mod alle overgreb. Hvis man er bange for at blive overfaldet, og man skal have en kniv med for at forsvare sig, jamen så er det da ikke værd at tage i byen. Så ville jeg da se på det. Og hvis flere andre gjorde det, jamen så kunne det være, at vi havde lidt mindre folk med knive i hvert fald. Og som måske kun havde, som alle også siger, igen i gamle dage, hvor det var med nævnerne for at slås. Men måske kan dørmændene og deres arbejdsgiver også selv gøre noget. Vi er ikke godt nok uddannet. Der skulle være lavet en uddannelse for det her fag, fordi det er større og større områder, vi har med at gøre. Nu er det stået på i 20 minutter, det her. Ja, det kan jeg sgu da. Du er uønsket på situationen. Du får fuldt til at være derinde. Er jeg for fuldt til at tage en blodprøve på mig? Klokken 2 er Hafnia-patruljen i gang med nattens første anholdelse. Godt. Klokken er 01:20, og du er anholdt. Ikke lige her og sove. Hvorfor kom du ikke ind? Ja, det var fordi, jeg har gummisko på. Eller hvad fanden de nu kalder det. Det er jo frygteligt ked af. Hvad siger du til? Var det okay, du ikke kom ind? Nej, det ved Gud, det ikke var. Jeg synes, det er totalt så fint. På Blue Note konfiskerer Marvin et glas koffeinpiller, selvom man godt ved, at der er masser af ecstasy og anden narkotika, der slipper gennem hans kontroller. En dørmand afviser i snit 50 personer på en god aften. Tidligere greb dørmændene selv lidt for ofte til voldelige metoder på arbejdet. I dag skal alle dørmænd godkendes af politiet og have ren straffeattest. En lidt rå ungdom kan dog stadig gå an. Ja, jeg vil vise os. Jeg vil faktisk vise. Ja, men lige nu er jeg bare en sød dreng. Jeg laver ingen ballade mere. Klokken 9 om morgenen er de sidste gæster på vej ud af Blue Note, og vi benytter lejligheden til at gøre status på en weekend i København, der bød på alt fra knivstik til beslaglæggelser af baseballkøller og en halsnæst tilfælde af gadevold. På Blue Note slap man for ballade denne nat, men Marvin ved, at det er et spørgsmål om tid, før turen kommer til ham. Vi ved det godt, det kan godt ske alt, når som dormen. Så vi tager bare afstand fra alt, så vi er parat. En hurtig belønning fra stamgæsterne, og så hjem og sove. Ses i aften. Man skal være frisk til i aften igen. En dørmand får normalt omkring 150 kroner i timen for sit arbejde. Det her det er en moderne farvekopieringsmaskine. Den koster ca. 300.000 kroner. Og så nogle her, de står på en hel masse kontorer. Den laver så fine kopier.